don't pick me up, that's a start. Always popping, zan, yeah. My body hurts, can't stand. Restart system. Hey yo, was soll es denn? Diskussionen spielen noch Minecraft. Lige nu tager jeg bare lige noget jord, sådan 5 stykker. Så ruller vi ud og explorer, der var så kan vi ikke komme. Bare i tilfælde af, at der er et eller andet sted, de skal op, så kan jeg bare lige bruge det. Så, og jeg kan se nogle køer herovre, så lad os lige starte med at tage noget træ. Sådan der. Så lad os bare lige gøre det her hurtigt, så når vi lige har gjort det, så går vi lige over tager og dræber køerne, og så smutter vi bare lige ud. Sådan der. Nå, så nu har vi bare lige taget noget træ her, så skal vi bare lige dræbe køerne og så, som vi kan bruge. Når vi lige har lavet, hvad den der hedder, vores svær her, så kan vi lige overdrive de her køer, og så kan vi lige lavet nogle, sådan nogle støvler. Okay, så nu har vi også lidt mad. Sådan der. Det ved jeg så også lige, der var en ko, der løb herover. Jeg er stadig ikke hvor, men jeg kunne godt holde det op, men lad os bare lige dræbe grisene for noget mad, fordi mad er nok virkelig, de har en armor lige nu. Ah, som sagt, jeg skulle bruge jorden. Sådan der. Så hopper vi bare lige herned. Og jeg kan lige se, at vi har nogle får derovre, så lad os bare lige lave på boots. Sådan der. Fordi vi skal lige bruge en seng hurtigst muligt. Men jeg tænker bare, herom bag, vi vil lige lave et hurtigt starterhus. For så er et hus til noget andet, hus, vi kan lave efter. Men det er jo lidt bag. Okay, så jeg skal bare lige bruge en squid hernede, så jeg kan lige få det andet sidste stykke uld sort. Fordi så kan vi bare lige sådan, at vi kan få noget
sådan at... Så lad os bare lige farve det her ud. Så skal vi bare lige op. Så når vi er heroppe, så hopper vi bare lige op, og det er så, hvor vi kan begynde at bygge stallone. Tænker vi bare at lave det hernede i sandet. Og så har vi bare stille, så har vi jo det hele herovre. Det er en landsby, nej det er tre. Så hvis det der bare på midten. Så bare 1, 2, 3, 4, 5 blok ud på hver side. Okay, jeg har ikke navngivet server, mappet skal hedde endnu, så skriv den ned i kommentaren. Vi skal simpelthen lige bruge noget kul og noget jern eller et eller andet sted. Nå okay, så vi har bare jævlet den her ned, så jeg tænker, det er vel godt, at vi lige har fundet jern. Til at få noget tøj der. Sådan der, så lad os bare lige gå op og slukke for lavaen. Vi skal lige passe meget på. Den bevæger sig ikke til siden. Prøv at se om der er noget her. Nej, der er ikke noget. Så lad os bare lige hoppe videre. Så er det bare stille over. Lige snart det væk her, så var det lige. Det var bare en stik lige. Okay, jeg er dum. Jeg må bare lige smide den der. Sådan der. Så smider jeg lige sådan en der. Så kan vi lige få lavet et stone pickaxe, som jeg faktisk skal bruge til at tage jernen med. Så nu har jeg kun to stykker jern. Du er også... Flot. Nå, ja. Skidt, skidt. Det er der vel ikke noget, vi kan gøre. Så lad os bare lige lave nogle fakler. Ikke det også metal. Der er mere som metal hernede, så... Det er nok bare den her, vi bruger normalt. Så det ser ud til, at der er godt med metal. Så det bliver bare lige, hvad vi skal bruge, fordi det begynder også at blive nat nu. Så ved du hvad, lad os bare gøre sådan her. Så prøv jern. Det bliver bare stille blokker igen.
Ja, okay, så når vi lige kommer op, så... Lige nu er der bare lige sådan, at beskytte mig selv, så... Jeg har lige tænkt, at jeg skal bruge til en seng, og det er sådan lige ved alt, hvad jeg skal bruge nu. Så bliver jeg lige en hurtig seng. Bare lige så hurtigt. Så mobsen er gået, jeg synes, at jeg nu er kommet væk. Jeg begynder også bare at lave en hurtig sten. Oh. Så laver jeg bare lige en hurtig midlertidig base. Den tager også ud. Så. Hvor blev den spotter i der? Nå, der var det. Sådan der. Der mangler bare en mere, så er det, jeg skal bruge den til. Nå, der mangler et stykke string mere, så er det, jeg skal bruge. Sådan der, så er der i hvert fald næsten ingen mobs, der kan komme ind. Nå. Lad os lige gå og farme. Ja, så farmer jeg lige nogle træer, så vi ses, når der er. Sådan, så vil vi bare lige få lidt træ. Nu fokuserer jeg ikke på, at det skal blive pænt. Nu fokuserer jeg bare på, at det skal blive færdigt, så der vi kan bruge det så hurtigt som muligt. Okay, vi mangler lige en, så vi ved næsten ud i vejen rundt. Så lad os bare lige finde noget mere træ. Okay, jeg tror snart, det bliver nat igen. Så det er sådan lidt rødt på den. Ellers er det fint nu. Så lad os bare lige få bygget færdigt så hurtigt som muligt. Ej, det er noget, de har fået. De har taget sådan mega meget af, eller sådan vej. Hvor langt du kan sådan placere en blok fra væk. Okay, så smutter lige op og henter tingene. Så burde det stille og roligt virke. Så har vi den, så smutter vi bare lige. Så lige, der var lige der nok jern til det, vi skulle bruge, men den går nok. Smid bare lige. Vi skal begynde at tage de andre ting stedet ud. Men vi skal bare lige bruge en, så skal jeg lige have lavet noget mere. Sådan der. Jeg spiser bare lige... Bare lige til at jeg kan løbe igen. Det er sådan det vigtigste. Så smider jeg lige ind og smider sengen i, og smider spawn point der i stedet. Sådan der. Fordi jeg skal bruge så meget træ, så tror jeg, at jeg bare lige... Det var mit første jern, en jernøks. Sådan der. Så lad os bare lige lave et arbejdsbord. Eller et netbord. Nej, det er ikke. Vi har jo ikke. Nå. Den bliver ikke helt klædet, som jeg ja. Men så kan vi lave køkken herovre-agtigt. Nå, vi spiller på lidt resten af hjørnet.
smider bare lidt smidt ind. Her har vi så mye smidt, jeg bare lidt white carpet. Det er nok ikke nok, men jeg skal lige bruge stiksen her til det der. Fordi så smider vi bare lige ned i hulen og miner lidt, så vi ses bare, når vi er dernede. Okay, så er vi der, så lad os bare lige hoppe ned. Sådan den smuglede bare stille ned. Så er jeg bare lige med tæller på vejen. Så smuglede vi bare lige ned. Jeg tænker, vi begynder bare lige at farme lidt egen her. Ikke farme det, vi tager det bare. Men vi tager bare lige så meget, vi kan. Fordi det er jo helt sindssygt, hvor meget der lige er. Den hørte jeg på scenen, den der. Den hørte jeg sgu på scenen, så... Jeg gider ikke snakke med det. Så vi går væk. Så mit er der. Okay, så skal jeg bare lige gennem her. Nå, der er ikke lige noget her, så... Glimtede mig ind og resten, og så smutter jeg bare igen. Nu er bare nok nogle tænder der. Okay, så nu er vi lige 29, så lad os bare lige smutte op af det. Jeg skal lige bruge noget kold. Det har jeg ikke lige fundet ud af, så det smutter lige ud af hænder. Så lige skal skolde det. Det kan jeg bare lige gå over mig her. Jeg håber, det går over mig noget kold her. Jeg har bare lige brugt 3 stykker til. Ah, 9. Først skal jeg lave en blok ud af det. Den brænder længere. Så når vi lige smutter op. Inden de der mørk, de begynder at dræbe. Så tager vi næsten op. Så... Nå, jeg skal lige der med mig. Vi skal ikke ind her. Det var ikke meningen. Sådan der.
Jo, tusind tak fordi I ville se med i den her video. Hvis I kan lide, hvis I er på kanalen, må I meget gerne smide subscribe. Hvis I ikke allerede har gjort det, må I gerne kunne like. Vi ses næste gang.